Godmorgen. Morgen. Jeg hedder Jens. Det er mig, der er den nye her. Hej Jens. Nej, jeg bliver bare stående her, så. Jeg har en første dag i dag, og jeg er rigtig glad for at møde jer. Jeg hedder Jens. Hej, og velkommen. Hej Jens. Velkommen til. Hej. Ikke noget så langt. Det er også fint nok. Kan du ikke hjælpe mig lidt? Da jeg lige kommer op. Tak skal du have. Morgen. Morgen. Ej, spørgsmål. Ved I, hvad man får, hvis man bare er en jægersoldat og en kommunalarbejder? Nej, hvad får man? Jeg får en dræbersnegl. Funda? Ja? Ved du hvorfor en bæv ikke skal bruge en dæk til at spille squash? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Det er fordi en kan bruge en kantstik. Godmorgen. Er alle sammen mødt efter weekenden? Morgen. Så er der styr på det her. Sara, hvorfor er dværge så venlige? Ved du det? Det ved jeg ikke. Jamen, det er fordi, de ikke ser ned på andre. Godmorgen. Vi skal vist også videre, skal vi ikke? Ja, okay. Skal vi have en ordentlig fed job? Hvis Pluto ikke er en rigtig planet, er dværge så rigtige mennesker? Første punkt er, at vi skal nu tjekke på holde styr på en hel masse med legepladsen. Den ser gammel ud, den er slidt og ødelagt, så der skal vi finde noget med at få den fikset op. Jeg er lige nødt til at gå på toilettet en gang. Ja, okay. Sådan er det stum. Hvad satan bilder du dig ind? Første punkt er, at vi skal have dig i... Jeg bliver lige nødt til at høre den her, jeg kan simpelthen ikke få det overhovedet. Hvorfor kan dværge ikke gå med tapon? Fordi de træder i snor. Det er simpelthen ikke i orden, der. Det kan jeg ikke finde mig i. Nej, det synes bare ikke i orden. Så til spyrer så kan du tage en lille opsigelse. Nej, hold op, det er bare sjovt. Kæmpe idiot, synes jeg, du er. Jens, for fanden, det var Og der bare er du ikke over. Nej, gider ikke arbejde her mere. Jens, for fanden. Så tror jeg, vi er ved at være færdige, men er der nogle punkter, I synes, der skal tages op? Ja, det har jeg faktisk. Ja. Altså, jeg har meget, meget store problemer med at være hernede, fordi jeg føler, at der er nogen, der må over og uden at pege fingre. Så vil sige, det er dig, i hvert fald. Mig? Som i hvert fald ødelægger min arbejdsdag rigtig, rigtig meget. Mener du, jeg er Altså, med dig? Ja, altså, mener jeg. Så sidder du der og sidder og... Nej, men når man arbejder på en arbejdsplads, så skal man kunne tage noget sjovt. Det ved du også godt, Jens. Tag noget sjovt. Der er ikke noget sjovt i det her overhovedet, altså. Tænk så, du kan dig et eller andet, der var... Altså, hvis du har handicappede børn eller et eller andet, altså. Jens, for fanden, det er jo bare sjovt. Jens, for fanden, man, det gider jeg ikke høre i. Men jeg hører på. Altså, det er sgu da mig, der bliver trådt på altid. Ej, Jens, nu skal du Jens, nu skal du lige slappe af. Du skal slet ikke beholde mig. Jens, så jeg er ikke nogen af de børn, jeg er. Så stopper det. Hey, lad os lige prøve at tage det her boksen. Jeg kan godt se, at der er et problem, men vi bliver nødt til at løse det. Hvad er det, du synes, det er? Altså, jeg har et stort problem med, at han bare decideret mobber mig. Men det er jo ikke sjovt eller noget. Mobber mig. Altså, jeg forstår ikke, hvordan du kan være souschef i en institution. Jeg kan godt mærke på det, Jens, at du føler dig meget trådt over.
Men som vi har snakket om før, vi mener det bare er sjovt, for vi har et godt arbejdsmiljø her. Ja, men så er der meget, der kommer hjem og så signerer dine kone og dine børn og noget andet, du har noget problem med eller andet, altså. Jens, nu skal du ikke blive personlig. Det er stille og roligt, det her. Men jeg føler bare, at alting er personligt på mig, måske. Vi prøver at finde løsninger. Det kan godt være, at jeg er yngst, men jeg synes, I skal huske giraffe uden sprog. Jeg har lige haft om Giraffe er uden sprog. Det er jo konflikt, tror jeg. ja, Hvad ved du med det? jeg synes, I skal bruge jeres problemer til at løse dem. Det er måske nok, ja. Vi er jo næsten heroppe Ja. efterhånden. Det var måske heller ikke helt færre af mig. Måske skulle vi prøve at trække den lidt nu. Jeg var også godt. Måden skal jeg slå. Sådan skal det selvfølgelig heller ikke være. Men jeg føler mig også at trådt på, så alt vil gøre det bare irriterende. Men det, Jens, det kan jeg godt forstå, det er jeg meget ked af. Den må jeg jo tage på mine skuldre som leder. Jeg føler lidt, at du skulle have kommet til mig og sagt at du havde brug for det. At du havde brug for, at det skulle være anderledes, end hvad det er. Det gjorde jeg altså ikke til Kirsten, men så skulle hun på ferie. Så hun sagde, at jeg skulle snakke det op med dig. Men jeg føler bare, at du er problemet. Ja, altså kan jeg godt se, at det er rigtig svært. Så- Men til en anden gang, så er jeg villig til at snakke om det. Ja, kan vi så ikke droppe de der Jo. jokes? Det blev sidste gang i dag. Og så det er slut for mig. Der er rigtig mange tak. Så har jeg ikke haft et job, så har jeg ikke været her efter i dag. Det var sådan lidt Jens.